Vores næste oplægsholder er professor i jura her på Københavns Universitet. Et af hans specialer, det er retten, altså IT-ret, og derfor så har vi Mads Brud Andersen her i dag. Tak for en varm velkomst. Jeg skal tale om nogle af de juridiske problemer, som ytringsfriheden giver anledning til i relation til internetkommunikation. Og jeg har valgt at gøre det på den måde, at jeg først vil sige lidt om begrebet ytringsfrihed, sådan som jurister opfatter det. Der er nogle sondringer, som skal på plads. Og derfra vil jeg gå videre og rejse nogle spørgsmål, der har at gøre med den infrastruktur, som internettet befinder sig indenfor, og de regler, der gælder for den infrastruktur. Og derfra vil jeg gå videre til nogle af de indholdsmæssige regler, altså regler, der handler om, hvad man kan kommunikere på internettet. Fra det vil jeg gå videre til spørgsmål om retshåndhævelse. Hvad gør man for i givet fald at forhindre eller udøve sanktioner over for ting, som er blevet sagt eller kommunikeret. Og med det vil jeg som det fjerde rejse nogle spørgsmål til diskussion. Men allerførst om ytringsfriheden og dens begreb. Det er sådan, at jurister sondrer mellem to slags ytringsfrihed. Det vi kalder den formelle ytringsfrihed, som i bund og grund har at gøre med, hvordan man kan indskærme det, der bliver sagt, herunder ved censur. Og så det, som vi kalder den materielle ytringsfrihed, som har at gøre med selve det, der bliver sagt. Vi har en regel i grundlovens paragraf 77, og den har i uendelige tider været forstået sådan, at den kun handler om formel ytringsfrihed. Det vil sige, at den betyder, at staten må ikke indføre censur. Den skal jo ses i sin historiske kontekst, fordi den slags censur har vi haft før. At man simpelthen ikke måtte sige noget, før man havde fået lov at komme. Og det gjorde man op med i junigrundloven, og det har været god latin siden, at censurforanstaltninger kan som hovedregel ikke indføres. Der er undtagelser til alle hovedregler, f.eks. er der censur, når det gælder film forbudt for børn osv., som skal igennem en eller anden mølle. Men det er helt bagatelagtige undtagelser. Alle er enige om, at den regel står til troende i den forstand, at staten kan ikke indføre censur. Men det er jo så kun staten, den handler om. Den handler ikke om, hvor vi private kan indføre censur. Og der ligger det helt klart, at private foretagender, hvad enten det er aviser eller hjemmesider, eller det er private radio- og tv-stationer, og jeg understreger private radio- og tv-stationer, public service-stationer i en anden afdeling, de kan indføre så meget censur, de vil. Det er jo en del af deres redaktionelle arbejde. Hvis man har en medie, et tidsskrift, en avis, som betoner bestemte værdier eller holdninger, så er det helt klart, at man kan sige, at vi gider ikke høre på andre synspunkter, hvis det er det, man vil. Det har intet med grundlovens paragraf 77 at gøre. Der kan være en masse etik i det, og politik og andre ikke-juridiske problemstillinger knyttet til det, men der er ikke noget juridisk censurproblem deri. Censuren er kun i paragraf 77 forstand noget, der har at gøre med statens involvering og retlige forhindringer i, at man kommer til orde. Så har vi derudover en artikel i den europæiske menneskerettighedskonvention, der hedder artikel 10, og som handler om ytringsfrihed i bred forstand. Og jeg vil gerne læse den op, fordi den handler både om den formelle ytringsfrihed, altså censurforanstaltninger, og om den materielle. Og den er sådan set meget god at få forstand af, som en optakt til de delproblemer, som ytringsfrihed rejser. Den siger sådan her: enhver har ret til ytringsfrihed. Fint nok, der kunne sådan set være stoppet, men den fortsætter. Denne ret omfatter meningsfrihed, frihed til at give eller modtage meddelelser eller tanker, altså kommunikation, uden indblanding fra offentlig myndighed, altså det med censuren, og uden hensyn til grænser. Denne artikel, altså artikel 10, forhindrer ikke stater i at kræve, at radio, fjernsyn eller filmforetagender kun må drives i henhold til bevilling. Så står der i stykke 2, næsten lidt lyrisk: da udøvelsen af disse frihedsrettigheder medfører pligter og ansvar, så kan den underkaste sådanne formelle bestemmelser, betingelser, restriktioner eller strafbestemmelser, som er foreskrevet ved lov og er nødvendige i et demokratisk samfund af hensyn til, og nu kommer der en lang række hensyn, den nationale sikkerhed, territorial integritet eller offentlig sikkerhed, for at forebygge uorden eller forbrydelse, for at beskytte sundheden eller sædeligheden, for at beskytte andres gode navn og rygte eller rettigheder, for at forhindre udspredelse af fortrolige oplysninger, eller for at sikre domsmagtens autoritet og upartiskhed. Så det er altså begrænsninger, som menneskerettighedskonventionen efter sin ordlyd, nu skal man jo aldrig læse konventionen efter sin ordlyd, fordi den har en domstol, som ofte sætter sig ud over dens ordlyd, men efter sin ordlyd, så er der sådan set, selvom hovedreglen er, at der er ytringsfrihed, så kan der, hvis man vil, lægges mange begrænsninger i den. Og dermed er rammen sat for de følgende bemærkninger. Nu vil jeg først tale lidt om infrastrukturspørgsmål. Internettet er jo
sådan set ikke andet end en masse computere, der er sat i forbindelse med hinanden. Og de taler med hinanden ved hjælp af nogle særlige protokoller, som skal overholdes, altså et særligt sprog, som skal overholdes, før man kan få kontakt med andre computere på nettet. Det er disse protokoller, der har skabt internettet. Derudover har man i stedet for telefonnumre gjort brug af IP-numre, som det hedder, og domænenavn, som betyder, at i stedet for at kende et kæmpe langt nummer, så kan man skrive .dr.dk, altså Danmarks Radio, i stedet for det lange IP-nummer, som Danmarks Radio har. Det første spørgsmål, man kan stille sig, det er, disse teleforbindelser, er de belagt med nogen form for kontrol og ejerskab? Og svaret er nej. Og der må man vende blikket tilbage til slutningen af 80'erne og begyndelsen af 90'erne, da der blev gennemført en gigantisk liberalisering af telenettene. Det var under den tid, hvor Frank Jensen var minister for tele, altså forskningsminister, og simpelthen fra den side gik foran og liberaliserede på livet løs. Hvilket betyder, uden at komme i detaljer, for der er mange detaljer i den lovgivning, at alle kan drive telekommunikationsvirksomhed og sætte sig i forbindelse med andre. Forudsat at man opretholder de her protokoller, det gør man jo bare, det er ens egen interesse, ellers skal man ikke kommunikere med andre, jamen så er nettet åbent og frit for alle. Og det betyder, at der ikke er nogen monopoler og ikke nogen rigtig kontrol, og at der derfor heller ikke rigtig er nogen ytringsfrihedsspørgsmål, når det gælder de grundlæggende infrastrukturer i internettet. Og det er sådan set også derfor, at internettet er blevet en kommunikationsform, som totalitære regimer interesserer sig for, fordi det er så åbent. Og derfor må man i givet fald lukke det ved særlige initiativer, hvis man har den intention. Når det gælder radio og kabel, så er situationen også det, at vi befinder os i meget liberaliseret land. Enhver kan søge om at få en lokalradio. Det bliver tildelt af Radio-TV-nævnet, og hvis ikke der er andre, der søger, så får man simpelthen sin lille lokalradio sendetilladelse, og så sender man for sin lokalradio. Ellers så kan man uden nogen ansøgning lave radio- og tv-virksomhed gennem registrering. Og der skal meget til, før den registrering i givet fald bliver lukket igen. Der er en mulighed for det, herunder hvis man udøver det, der hedder hate speech, altså opfordrer til had. Og som I kunne læse i avisen forleden dag, så har det til for nylig været til genstand for en afgørelse i Radio-TV-nævnet i relation til Roj-TV, hvor Radio-TV-nævnet fandt, at Roj-TV ikke, selvom de tog parti i den kurdiske konflikt mod Tyrkiet, opfordrede til had. Så også på det punkt kan man sige, at der er en høj grad af liberalisering. Der er ikke nogen juridiske grænser, som gør, at folk ikke kan komme til ord gennem radio og tv. Og det gælder både den æterborgerne og den kabel- og tv-spredning. Det er klart, at der er nogle undtagelser for public service-stationerne, det er der ikke så mange af. Det er jo DR TV2 og 24/7 osv., som er nødt til at udvise alsidighed og andre ting, men det er noget, som i det store billede modificerer mit udgangspunkt om, at der er fuld frihed. Internetdomænenavn er et særligt område. Internetdomænenavn, det er de navne, som altså dr.dk eller hvilket navn, ft.folketinget.dk, alle de bogstaver, vi skriver ind, når vi skal enten skrive en e-mail eller ind på en hjemmeside. Det har indtil for 7 år siden været et ureguleret område, hvor hele systemet med disse domænenavne sådan set bare er blevet skabt af glade initiativtagere, som fandt denne løsning på, at man ellers skulle skrive IP-numrene ind. Man kan sige om internetdomænenavnen, at den måde, hvorpå de er bygget op, rummer kernen til censur. Fordi hvis man kan fjerne et internetdomænenavn, så kan man også fjerne kommunikationen for alle dem, der ikke kan huske IP-nummeret bagved, og det er der ingen, der kan. Hvis man for eksempel fra centralt hold siger, at den er den hjemmeside, vi vil ikke høre på, så nu fjerner vi internetdomænenavnet, jamen så er der potentialet til en censurforanstaltning. Sådan er det ikke i Danmark. Der har man valgt den model, at IT-branchen, det hedder internetsamfundet, på et tidligt tidspunkt gik sammen og etablerede en kontrol med internetdomænenavne i regi af det, der hedder Dansk Internetforum, som har et datterselskab, der hedder DK Hostmaster, der styrer internetdomænenavne efter gennemsigtige regler og med et klagenævn, som bottom line betyder, at man ikke bare tager et domænenavn, fordi der sker noget på domænet, som nogen ikke kan lide. Det skal altså være deciderede ulovligheder, der fører til, at man fra administrativt hold, altså DK Hostmaster, som styrer internetdomænenavne, kan stoppe denne kommunikation. Og der er stort set ikke nogen eksempler på det. Vi har langt over 1 million internetdomænenavne i Danmark, og det er altså en håndfuld, hvor det spørgsmål har været rejst, at man skulle lukke
internetdomænenavnet på den konto. Og det får mig til at lukke indledningen her om infrastrukturspørgsmålet af, sådan at jeg vil sige, at her er der ingen reelle ytringsfrihedsproblemer set fra et dansk perspektiv. Nu til det næste spørgsmål. Det indholdsmæssige. Man plejer at høre i den offentlige diskussion, at ytringsfriheden er udelelig, og det er alt eller intet. Og det synspunkt er i den grad forkert. Der er massevis af regler, som begrænser ytringsfrihed på den ene eller på den anden måde. Og nu nævner jeg bare nogle enkelte af disse regler for at lægge op til den efterfølgende diskussion. Ophavsretlige regler. Det er jo helt åbenbart, at hvis man har ophavsretten til et værk, en artikel, en roman, en film, en bog, så betyder den ophavsret, at man kan forhindre andre i at trykke værket. Ophavsretten er jo på den anden side indrettet sådan, at man gerne må citere fra værket, når det er offentliggjort. Man må ikke snuppe et værk, der ikke er offentliggjort, og citere fra det. Men når det er offentliggjort, så kan ophavsmanden ikke længere sige, lad mig få mine tanker tilbage. Så må man citere fra det i overensstemmelse med god skik. Men selve værket, det må ophavsmanden holde fast på, og ophavsmanden må selv bestemme, som udgangspunkt, der er udtalt til alt, hvem der skal kopiere fra hans værk. Og det er klart, at i det omfang, der er sådan et kopiforbud, altså en ophavsret, jamen, så er det jo også en indholdsmæssig begrænsning i muligheden for at sprede information. Thyre Seidenfaden, den nu afdøde chefredaktør for Politikken, har i flere tilfælde fået ørerne i maskinen over for denne ophavsretlige begrænsning, i det han i 2 omgange, første gang var for, jeg tror, 15 år siden, hvor han optrykte Ritt Bjerregaards selvbiografi fra sin tid som kommissær. Hun var jo kommissær på samme tid med kommissærens dagbog, som hun i første omgang sendte til anmeldelse. Og så var der nogen, jeg tror ikke engang det var Politikken, der citerede fra den, hvilket man ikke må, fordi den var ikke offentliggjort endnu. Så kom der en kæmpe ballade, hvorefter Thyre Seidenfaden valgte at trykke den op som et tillæg til Politikken. Og under den efterfølgende straffesag mod ham gjorde han gældende, men det er jo en ytringsfrihedstanke. Jeg vil jo gerne have, at alle skal kunne forholde sig til den her roman, eller en roman med selvbiografi. Erindringsbog. Det er et dokument, som hun havde sendt ud i den offentlige diskussion, og dette synspunkt må betyde, at jeg ikke behøver at respektere ophavsretten. Og det synspunkt fandt ikke genklang. Han fik ganske vist en betinget dom, men dog en dom i Københavns Byret. Det forhindrede ham ikke i at gøre tingene en gang til. Dengang den her jægerbog kom, hvor han en gang til valgte at trykke den op, og den sag blev så sidenhen, at politiet blev trukket tilbage, og ja, Thyre er jo ikke blandt os mere, men den bliver aldrig prøvet. Men helt åbenbart havde der været en politianmeldelse, og var sagen kommet for igen, ja, så havde man heller ikke der, uden tvivl, gjort det til en undskyldende omstændighed, at der var retspolitiske eller andre ideelle argumenter for, at den skulle komme ud. Ophavsretten er en begrænsning i ytringsfriheden. Og sådan må det være, fordi hvis man vil have, at nye værker kommer til verden, så er man nødt til at give det incitament til ophavsmanden, at ophavsmanden kan få glæde af det økonomisk, ved for eksempel at udgive film eller musik eller bøger og den slags ting, og det grundlæggende synspunkt tror jeg sådan set heller ikke er anfægtet. Men det er den ene store, kan man sige, klump af retlige ytringsfrihedsbegrænsninger, som der kan være grund til at pege på. En anden, det er persondatabeskyttelsen. Persondatabeskyttelsen er en meget vanskelig lovgivning. Vi fik vores egen persondatalovgivning i midten af 70'erne, som et af de første lande. Sverige var vist foran os, og så var Essen i Tyskland endnu tidligere. Men vi var ret tidlige med at indføre en lovgivning om persondata. Og den lovgivning, vi indførte, den sagde helt grundlæggende, at den, der har adgang til persondata, skal give samtykke til, at det skal bruges, og så er der en masse undtagelser for det. Vi har nu et direktiv om persondatabeskyttelse, og det direktiv er ved at blive til en forordning, som altså ikke skal implementeres, og hele området er blevet kolossalt kompliceret. For problemet med persondatabeskyttelse er, at begrebet persondata omfatter alt, der kan henføres til en person. Og det vil sige, selve det at tale om en person og sige, at vi var sammen til det her møde på det her tidspunkt, er personoplysninger, er persondata, og skal teknisk set hjemles. Altså den skal retfærdiggøres efter en bestemmelse i persondatalov, før man overhovedet må omtale andre mennesker, fordi det er jo personoplysning, hvis den behandles, eller skrive det på sin computer. Hvad er så behandling, og hvornår er noget i en persondata? Det er en ekstremt
vidtgående lovgivning, hvis den håndhæves efter sit bogstav. Heldigvis er der nogle undtagelser fra den, og en af undtagelserne har meget stor betydning for lovligheden af det, der sker på Facebook. Der er en undtagelse, der siger, at hvis personoplysninger til med følsomme personoplysninger er offentliggjort med den berørte samtykke, for eksempel i en selvbiografi, hvor man måske skriver intime ting om sig selv, ja, så har man dermed givet slip på de oplysninger, de kan bruges frit. Og tilsvarende må det antages, hvis en person skriver noget på Facebook på en åben profil, som dermed er offentliggjort modsætning, hvis det er en lukket profil, jamen så ligger der dermed en offentliggørelse, og vedkommende har så givet slip på sine oplysninger. Men hele området uden for en række problemer, som ligger uden for dette, hvor der ikke er et udtrykkeligt samtykke, men måske på et indirekte samtykke, volder en masse spørgsmål, som persondataloven mere eller mindre sikkert giver svar på. Så her ligger betydelige ytringsfrihedsproblemer, kan man sige. Så er der alle de her bestemmelser, der handler om hate speech og racisme, § 266b. Og der er internettet, i modsætning til persondata, hvor internettet spiller en særlig rolle, fordi det er en behandling, en teknisk behandling, som loven forudsætter, så er ytringer af racistisk karakter, de har ikke noget at gøre med, hvordan man ytrer. Altså man kan ytre mundtligt, eller man kan gøre det ved en avisartikel, eller i radioen, eller hvordan det nu er, at en ytring omfatter alle disse udtryk, i modsætning til behandling af personoplysninger, hvor der er en IT-dimension. Så man kan sige, når det gælder hate speech og racisme, så spiller internettet som udgangspunkt ikke nogen rolle. Det er ikke der, der er nogle særlige problemer. Selvfølgelig kan der være spørgsmål om udbredelsen. Jo mere man udbreder en ytring, som i givet fald er retsstridig, jamen så jo mere vil det påvirke strafvurderingen osv. Men selve vurderingen af, om en ytring er uberettiget og strafbar, er bortset fra det ikke afhængig af, hvordan ytringen er afgivet. Men der kommer en lille hale til den her problemstilling, når jeg taler retshåndhævelse. Og jeg kan allerede sige nu, hvad den handler om. Den handler om, at hvis en person eller en virksomhed lægger hus til ytringer af forskellige art, eller til en databehandling af forskellige art, uden selv at være afsender af disse data, herunder ytringer, som måske er racistiske, og nogen kommer og siger, luk lige for den kommunikation, den er ulovlig, så er der nogle regler i det, der hedder e-handelsloven, som jeg kommer tilbage til lige om lidt, som siger, at hvis ikke man fjerner ytringen, så bliver man medvirkensansvarlig. Og der ligger den problemstilling, at hvis man lægger hus til disse her hjemmesider, og nogen kommer og siger det, så bliver man altså sat i den vanskelige situation, at man skal vurdere, var det her nu racisme eller ikke? Hvilket vi alle sammen ved, er en hårfin vurdering. Og det er ikke desværre, sådan burde det være. Og jeg er principielt modstander af bestemmelsen, men det burde ikke være sådan, at man skal sige, nok, skal vi lige se en gang, om jeg bliver straffet for at sige det her. Det burde være i øjnefaldende, ja eller nej, men det er det ikke. Og der betyder de her medvirkningsregler, at den, der som sagt lægger hus til disse ytringer, og bliver konfronteret med en anmodning om at fjerne dem, vedkommende vil i egen interesse hellere fjerne dem end det modsatte. Hvorfor skulle den, der lægger hus, selv tage risikoen for noget, der er tvivlsomt? Og derfor får disse regler, som jeg kommer tilbage til om lidt, en vis betydning for ytringsfriheden. Fordi man altså, som sagt, internetleverandørerne, de der lægger hus til, vil have en interesse i ikke selv at få ørerne i maskinen. Og det bringer mig så videre til min tredje pointe om retshåndhævelse. Fordi udgangspunktet er det, som jeg nævnte før i relation til racistiske ytringer, at om en ytring er retsstridig, er et spørgsmål, som ikke har at gøre med den form og herunder det medium, hvor i ytringen bringes til offentlighedens kundskab. Og derfor er internettet som udgangspunkt ikke et medie, hvor der gælder andre ytringsfrihedsgrænser end for eksempel det talte ord, eller radio eller tv. I alle tilfælde er det afgørende, om man indholdsmæssigt har gjort noget, som krænker regler. Altså brudt en ophavsret, overtrådt persondatalovgivning, udtalt sig racistisk i strid med § 266b i straffeloven. Alle disse spørgsmål har ikke at gøre med, hvilket altså løses i princippet og som hovedregel, uafhængigt af, hvilket medie de lægges frem på. Men så er der selvfølgelig en række undtagelser til det, eller i hvert fald praktiske undtagelser. En væsentlig praktisk undtagelse, det er jo den her e-handelslov,
som i sin regulering betyder, at internetleverandører, altså de, der yder tjenester med at oplagre information, og det gør internetleverandører, det ligger jo på deres server, alle de oplysninger, der ligger på hjemmesider osv., det ligger jo der. Af internetleverandører, som får at vide, der ligger noget retsstridigt, og det kan være en ulovlig kopieret film, eller ulovlig musik, eller det kan være børnepornografi, eller det kan være personoplysninger, som ligger der i strid med personoplysningsloven, eller hate speech, racistiske ytringer, hvad det nu er, der må være retsstridigt. Internetleverandører, de er ansvarsfri, så længe de ved noget om det. Men når de får besked fra nogen, og ikke reagerer, så bliver de medansvarlige. Og det betyder, at på retshåndhævelsessiden er der en problemstilling i relation til internetleverandørerne, som alt andet lige får en censurmæssig effekt, fordi internetleverandører selvfølgelig får, de er jo ikke i den business, som deres kunder er, de er ikke ude af de politiske ærner, som den kunde, som har sagt et eller andet, og som vil stå på mål for det, og tage alle de ballade, der kan være forbundet med, det er jo ikke internetleverandørens problem, og derfor vil han alt andet lige være inciteret til at trække grænsen der, hvor jeg siger, at jeg kan noget døv med, så vi vil venlige at fjerne det her, fordi det er altså ikke den business, jeg kører. Og derfor ser man også nogle klausuler i de aftaler, man har med sin internetleverandør, at han ansvarsfrit kan fjerne de her ting, hvis der kommer påkrav af den art. Når det gælder retshåndhævelse i øvrigt, så er et af de store spørgsmål, som jeg også forventer, at måske er nogle spørgsmålene her, efter jeg nu afslutter om lidt, vil dreje sig om. Et af de store spørgsmål handler om anonymitet. Kan man tale anonymt, når man kommunikerer? Og det er et spørgsmål, som berører mange. Altså i Danmark er det jo som udgangspunkt, der er undtagelser til det, muligt at sige ting uden at få ørerne i maskinen. Jeg ved, at nogle af jer til stede her har fået ørerne i maskinen, ikke bare åndeligt, men også fysisk, ved at sige noget, fordi at der har været personer, der synes, det var rigtigt at bruge vold mod personer, de er uenige i. Men som udgangspunkt, i modsætning til andre lande, hvor man får hovedet af, så må man sige, hvad man vil her i Danmark. Og derfor er der mange, herunder jeg selv, som ikke ser det at kommunikere anonymt, eller uden at sige, hvad man er, som et stort issue. Men det synes man andre steder, hvor der er mere drastiske og så at sige, juridiske sanktioner forbundet med at kommunikere. Men i kraft af de regler, der findes i den såkaldte logningsbekendtgørelse, så er det muligt i praksis at finde dem, der kommunikerer, hvis de, selvom de har kommunikeret anonymt. Fordi internetleverandører skal registrere en masse oplysninger og data fra den enkelte kommunikationsproces, som gør, at politiet efterfølgende ved at kombinere det med andre data, kan finde frem til den kommunikerede. Der skal registreres afsenderens IP-adresse. De er ligeglade med domænenavnene, fordi det er kun til brug, når man skriver domænenavne. Det er IP-adressen, der betyder noget i efterforskningsmæssige sammenhæng. Afsenderen modtagers IP-adresse, hvad for en protokol har de talt med, hvad for nogle portnumre på computeren har de kommunikeret fra, fordi så kan man sige, hvem sidder der, og hvilket tidspunkt. Altså alle bitte små bitte mosaikker, som i et samlet billede gør, og så kan man finde ud af, hvem det er, når man sammensætter det. Det var det, jeg kender, som var på det port og kommunikerede på det tidspunkt. Godt, det var så er der ham, vi skal have fat i. Og samtidig skal internetleverandører også registrere brugerens identitet, og det telefonnummer, der er tildelt kommunikationer, der indgår i et offentligt kommunikationsnet, navn og adresse på abonnent, tidspunktet for kommunikationen. Så man tager altså dels sessionsoplysninger, dels identifikationsoplysninger, og så kan politiet finde ud af, hvem der gemmer sig bagved. Og derudover skal de så også logge oplysninger om alle de her kommunikationer i et år, så man altså kan gå tilbage og efterforske tilbage i tiden. Når det gælder internetdomænenavne, har man en lidt anden model. Jeg må erkende, at jeg har aldrig forstået, hvorfor folk ønsker at være anonyme bag internetdomænenavn. Men det kan man altså få lov til under DK Hostmasters regler. Så skal DK Hostmaster udlevere, hvis man har en retlig interesse, men som udgangspunkt kan man kommunikere anonymt. Jeg synes, der er en langt større interesse i, at man ved, hvem der står bag en hjemmeside. Så kan man skrive til vedkommende og så videre. Og tilsvarende, hvis man får en mail, er det interessant at vide, hvem der står bag. Men de oplysninger har DK Hostmaster, og hvis der opstår et problem, så kan man altså finde de berørte gerningsmænd. Herved adskiller DK-domænet sig fra stort set alle domæner i hele verden.
Grunden til, at vi får så meget spam-mail fra mailsadresse.com og andre store domænenavn, er, at der er ingen, der ved, hvem der står bag disse domænenavn. Hvilket skyldes, at der ikke er en central instans, som nu DK Hostmaster i Danmark. Der er jo forskellige mellemled, og hvem som helst undervejs kan registrere et domænenavn, og derfor er der ingen, der kan finde ud af, hvem der nogensinde har registreret et domænenavn. Og det er altså en af grundene til, at Danmark på det punkt, også på det punkt, er et mere civiliseret land end så mange andre. Så vidt om retshåndhævelse og de retlige problemer, der er forbundet med det. Jeg kan sige ganske kort, at vi har også en medieansvarslov, som ikke spiller en stor rolle her. Den betyder, at man, hvis man vil, som udbyder et medie, et internetmedie, så kan man lade sig registrere som en medievirksomhed, og så gælder medieansvarsloven. Fordelen med det er, at så samles ansvaret hos en ansvarshavende redaktør, og alle de andre kan dermed blive ansvarsfri. Så det er lidt op til mediet, om det er en ønske, man vil. Der er et forslag, som I måske har hørt om, som er stillet af en lettisk, tror jeg det er, europaparlamentariker, der hedder Mariana Mikko, som er på vej, eller ved hvor langt det kommer i Europaparlamentet, om at man skal registrere anonyme bloggere. Jeg ved ikke, om I har hørt talt om det tidligere i dag, eller kommer til. I har talt om det tidligere. Det er et forslag, som jo altså ikke er materialiseret i en egentlig lovtekst, mig bekendt, men som jo er interessant at diskutere, men hvor en synspunkter på det lidt beror på, hvilket system man kommer fra, altså hvor farligt er det egentlig at sige noget. For umiddelbart synes jeg jo, det tiltagende, at man kan se, hvem der blogger og hvem der står bag en blog. Jeg vil sige, efter danske regler, så vil logningsbekendtgørelsen, hvis der er noget retsstridigt, jo fører til, at man typisk skal finde ud af, hvem der har blogget. Men den anden mulighed, jeg synes ikke, det er problematisk, hvordan man håndhæver det, kan man diskutere. De folk vil jo ofte komme med et eller andet digtnavn, hvis det egentlig er. Men nok om det. Så til sidst de observationer, jeg vil lægge op til diskussion af. Det første, man kan spørge sig selv, er, hvilke af de her regler, jeg nu har været inde på, er mest indgående og mest problematiske? Er det dem, der handler om de formelle rammer for kommunikationen, eller er det dem, der handler om det indholdsmæssige? Altså, hvor er det, at problemerne egentlig ligger? Og hvis jeg skal svare på det, så er, jeg kan næsten fornemme, hvor svaret er, så er mit svar det, at det er e-handelslovens problemstilling, som er den vanskeligste. Det er ikke nogen nem lov, og jeg står ikke her og fordømmer den og siger, at den skal man bare fjerne igen. Den er jo baseret på et direktiv, som er længe undervejs. Svenskerne havde i forvejen, de kom med en lov i 1999 om nogenlunde det samme, og den lov gav anledning til en tekstdiskussion, og så kom direktivet, og nu er det lidt, så at sige, lagt til ro. Men det er jo den lov, som i et ytringsfrihedsperspektiv er mest vidtgående, fordi den i kraft af at lægge medansvar på internetleverandøren, sætter internetleverandøren i en censurrolle. Så det er den, hvis man skal pege på noget, der kan diskuteres, så synes jeg, det er den, som er den vanskeligste. Og den har jo givet anledning til en masse problemer i relation til den ophavsretlige retshåndhævelse. Det er der, den virkelig har gjort sig gældende, fordi man ved at lukke en internet hjemmeside, eller en internetudbyder, hvis nu internetudbyderen eller en af hans kunder medvirker til de her ting, jamen, så lukker man ikke bare kunden, men alle mulige andre. Det er det, der har været problemet til, hvis I havde en sag for nogle år siden, som netop handlede om det, og hvor det altså endte med at sige, måtte lukke, hvis der var noget ulovligt. Så måtte alle de andre lovlige sådan set tages med i købet. Det var konsekvensen, og sådan er det den dag i dag. Svenskerne har en sag om Pirate Bay, hvor det har været fuldstændig samme issue, der har været fremme, og hvor konsekvensen af at lukke, fordi nogen gør noget ulovligt, det er, at en masse, som ikke gør noget ulovligt, kommer med ned. Så det er der, synes jeg, at de store problemer ligger. Det næste spørgsmål, man kan rejse, det er, rammer den lovgivning, vi har, både de store og de små fisk med samme styrke? Og der er svaret efter min opfattelse, at lovgivningen rammer de store fisk. Det er meget nemt, det er billigt, det er teknisk ukompliceret, og sker derfor at etablere hjemmesider og sites, hvor man kan sige hvad som helst ansvarsfrit, fordi besværet ved at retshåndhæve og lukke er langt større end besværet ved at lave en ny site. Så de, der virkelig vil sige noget, de har nærmest uendelig ytringsfrihed. Det er utroligt nemt for dem at komme ud, så lægger de det der, så lægger de der, på få minutter, hvor retshåndhæverne så skal bruge uger og måneder for at komme ind.
Så for de små fisk, eller dem, der ikke vil overholde lovgivning, der er den nuværende infrastruktur i den grad ytringsfrihedsbefordrende. Hvorimod for de store fisk, TDC, som er nødt til i deres forretning at optræde lovligt og overholde de påbud, der gælder, jamen, så bliver der en meget stærk ytringsfrihedsbegrænsning for dem, fordi de er nødt til at efterkomme påbud og så at sige være mere lovmedholdelige end de små fisk er. Det tredje spørgsmål, som jeg synes kunne være sket at diskutere, det er det her med anonymitet, som i den grad er et følelsesmæssigt spørgsmål. Bør man have ret til at være anonym, eller er det omvendt en forpligtelse, når man vil sige noget også, og stå bag det? Jeg er den opfattelse, specielt når det gælder internetkommunikation. Jeg forstår ikke det stærke ønske om anonymitet. Jeg synes, at de, der vil deltage i debat, de må jo sige, her er jeg, det mener jeg, og hvad mener du, og så videre. Det der med at gemme sig bag et eller andet, jeg synes, det er svært at argumentere for det. Så sådan rent følelsesmæssigt, der er ikke noget så meget jura i det, så synes jeg egentlig, at det er svært at argumentere for, at man har ret til at være anonym. Og til sidst kan man sige, hvad er konsekvensen af, at nogen har ret til at være anonym? Jamen det er jo, at den offentlige debat får sådan en skævvredet form, og hvem er det, man kommunikerer med, og hvad er det for reelle agendaer, de har. Det var mine indledende ord, og så er jeg åben for spørgsmål.